4. kapitel. Mor, du har lavet rensdyrgryde med kartoffelmos, jublede Nitro og gav sin mor et kæmpe knus. Hans mor strøg ham kærligt over håret og smilede. Ja, jeg synes det var lidt lang tid siden, og nu hvor det er koldt og mørkt udenfor, findes der ikke noget bedre. Det skulle da lige være risengrød, afbrød Nitros store søster Nicole. Nitro, kan du ikke spise over hos Nirana i næste uge, så vi kan få risengrød? Jeg elsker risengrød, og det er så længe siden jeg har fået det, at jeg næsten har glemt, hvordan det smager. Nitro nikkede slukøret. Han vidste godt, at det var et afsavn for resten af familien, at han ikke kunne tåle risengrød og gran. De var den eneste familie, der hverken spiste risengrød eller pyntede op med gran og juletræ til jul. Sidste år havde han brugt hele november måned på at lave en nøjagtig kopi af et juletræ i grøn filt og ståltråd, så familien kunne have et juletræ i december. Det var blevet rigtig flot og lignede ganske godt, men det var ikke helt det samme, det vidste han godt. Op med humøret, Nitro, du kan jo ikke gøre for det, og det er ikke nogen bebrejdelse. Men hvis du alligevel er over hos Nirana, kan vi spise tidligt, og så kan vi nå at lufte ud, til du kommer hjem. Hvad er det ikke? Nicole smilede opmuntrende til ham og skulle til at række ud og give ham den sædvanlige fnuggi. Det er en kraftig nulleren med knorene på den anden persons hår. Men han nåede at dukke sig og komme væk. Hun grinede lumsk, så Nitro skyndte sig at placere sig ved pladsen længst væk fra hendes. Han holdt meget af sin store søster, men hun var slem til at drille, selvom hun aldrig mente noget alvorligt med det, og det var ikke altid, han lige var i humør til det. Nicole var den dygtigste racerslædekører, ikke bare i byen, men i hele området. 4 år i træk havde hun vundet det årlige stormesterskab for juniorer i december. Næste år ville hun rykke op i voksenligaen, men inden da havde hun løbet i år, som hun gerne ville vinde. Hvis hun gjorde det, ville hun slå rekorden for flest vundne stormesterskaber i træk. Det var et hårdt pres, der hvilede på hendes skuldre, men det virkede ikke, som om hun var specielt tynget af det. Det ville nu også ligne hende dårligt. Nitro kunne ikke huske, at hun nogensinde havde bekymret sig over noget som helst. Ikke at der aldrig havde været grund til bekymring i hendes liv, eller at hun havde undgået at fejle og lide nederlag som alle andre. Nej, hun skænkede det bare ikke en tanke på forhånd. Det var måske også derfor, hun var så frygtløs en racerslædekører, og i sidste ende derfor, at hun vandt så ofte. De havde alle sat sig til bords, da Nitros far, Nikotos, kom hastende ind ad døren. Undskyld, sagde han, da han mødte sin kones arige blik. Jeg var så tæt på at være færdig med Nicoles slæde, at jeg ikke kunne slippe den, før jeg var færdig. Rynkerne i Nenuskas pande glattedes ud, og hun smilede forventningsfuldt til ham. Er den så klar til at køre? Kan vi tage en tur efter maden? Nikotos rystede smilende på hovedet. Den skal først have en ordentlig gang lak, inden jeg tør slippe den ud i sneen. Ellers risikerer jeg, at hele mit arbejde er spildt. Nenuska så skuffet ud, at de alle sammen begyndte at grine. Da hun var blevet gravid med Nicole, havde hun opgivet racerslædekørsel på konkurrenceplan og var i stedet blevet hovedansvarlig for planlægningen og afholdelse af mesterskaberne. Men hun savnede at køre racerslæde og gjorde det lige så tit hun kunne komme til det. Jeg giver den lige et par gange her i weekenden, og så kan du få en prøvetur på mandag. Mandag morgen, hvis du er heldig. Hvad siger du til det? Nenuska nikkede og gik ombord i sin portion med kartoffelmos og rensdyrgryde. De var næsten færdige med maden, da Niranas ører kildede så voldsomt, at de faktisk vibrerede. Det er far, undskyldte hun sig og gik ud i entréen, hvor hun bedre kunne koncentrere sig om at holde forbindelsen. Hej Nirana. Bedstefar er glædet noget bolsjefyld og har brækket benet, så din mor og jeg tager op for at hjælpe ham med bolsjefabrikken i noget tid. Kan du være hos Nitro, tror du? Nirana mente ikke, at det ville blive noget problem med Nitros familie, og bad ham hilse mange gange. Så afbrød hun forbindelsen og gik tilbage til køkkenet for at høre, om det var i orden. Fedt! Så kan du hjælpe mig med loftet hele weekenden, udbrød Nitro glædestrålende. Nirana sukkede overdrevent, men faktisk passede det hende fint. Det loft pirrede hendes nysgerrighed voldsomt, og hun ville ikke have noget imod at rode rundt deroppe hele weekenden sammen med Nitro. Jeg håber, du får lyst til at komme tilbage i morgen og høre mere. Hej hej.